lokala vis. Kan du fortælle lidt om hvilken strategi du har? Ja, jeg kan ikke fortælle om det her. Ja, og så Europas bästa. Ja, men hvem er det som er årsaken til at du gør det så bra? Er det du eller er det tilsatte? Ja, men er det de tilsatte som er så gode, eller er det... Hvem skal ære for dette her? Tenk selv. Ja, men du, det visker jo der. Du må jo svare. Nei. Hvem er det som skal... Ja, og så Europas bästa. Ja, ikke sant.
letzte angenehme Arbeitszeit gehen, um zu investieren, damit eine großartige Zeit überlassen kann, weil der Personal und das zufrieden ist und in 40 Jahren zur Arbeit kommt. Gestern Thank you.
Sie wiederholen.